alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal jeg lave en fodboldchallenge med min ven, som der hedder Andreas. Ham her. I dag så skal vi lave en fodboldchallenge. Og ja, den første challenge det er... Hvad nu den hedder? Det var den der Crossbar challenge. Crossbar challenge, ja. Der har vi 3 forsøg hver. Den næste challenge, det er goalkeeper. Det er hvor for eksempel jeg står, så Andreas han skal skyde. Det får vi også 3 forsøg hver. Og den sidste, det er bare stolpe challenge. Der får vi også 3 forsøg hver. Og den der taber, hvad skal der med den? Han skal ind i røv. Ja, der skal man stå i røv, og så den anden må skyde 3 gange i røven. Altså hvis man kan ramme. Så, skal vi bare gå i gang? Ja. Okay. Hvem starter? Du starter. Okay. Så. Andreas starter. Det var tæt på. Og det skal bare lige siges, at han går til fodbold, så det kan godt være, at han er lidt bedre end mig. Men jeg vinder alligevel. Et andet forsøg. Jeg hørte, de sagde noget. Kommer han. Den der var langt nede, Andreas. Kom nu igen. Sidste forsøg. Andreas, tredje forsøg. Sådan der. Tredje forsøg. Prøv at huset. Bare kom. Hvad var det? Jeg tror nok, det var meningen. Nej. What? Første forsøg. Jeg rammer crossbar lige nu, så har jeg vundet. Yes. Det gjorde jeg så ikke lige. Så. Nej! Det var surt! Sidste forsøg, jeg skal ramme nu. Nej! Det er løgn. Okay. Det står 0-0 indtil videre. Jeg tager næste challenge. Jeg starter. Okay. Det er den der målmandschallenge. Han skal stå. Er du klar? Ja. Ej. Ja, mand. Godt det, mand. Er du klar? Ja. Det der, det var kraftigt tæt på. Jeg skulle have ventet til det der skud til stolpechallenge der. Ja. Hold kæft, for den måde. Den sad sgu op på. Den der, der var jeg ikke kunne sætte fast. Okay, Andreas han fik et mål. Så 1-0 til ham. I den her challenge. Nå! Det er... Næste skud. Nej! What? Sorry, det der! What? Det var sindssygt. Kom nu. Skål nu, Tobias. Ja! 1-1. Vi får 1 til skud hver. Hvad siger tiden til? Det ved jeg ikke. Klar? Ja. Nu. Jeg skal lige sige. Godt være, at vi ikke lige når at filme det hele, så det her det er den sidste. Den der vinder den, så står vi i røv. Vi prøver i hvert fald. Så dig igen. Du skal lægge spor nu. Han skal stå i røv. Han skal stå i røv nu. Jeg flækker ham. Vi siger 2 skud. Er klar? Du må ikke kigge. Ej. Jeg kan ikke ramme ham. Jeg rammer nu. Ej. Okay. Det var jeg så ikke lige så god til. Men det var alt for den her video. Håber, at I kunne lide den. Husk at subscribe, hvis I ikke har gjort det. Og husk at like, hvis I kunne lide videoen. Og hvis I disliker, så husk at skrive nogle kommentarer. Hvorfor I dislikede. Og så skrive nogle spørgsmål.
og nogle challenges, som jeg skal gøre, fordi jeg har tænkt mig at lave en Dare Tobias. Så ja, det vil jeg godt gøre. Ses i næste video.